Skal vi lave en intro i morgen, Jeppe? Ja, skal vi? Okay. Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. I dag er vi til Molly og Bius, Studentergilde. Mig, Sander Møller Adamsen. Bag kameraet, Jeppe Arvid Pedersen. Det er jo rigtigt. Det der sker i dag, vi er Studentergilde, men i morgen, der går det løs. I morgen skal mig og Jeppe til Anholt. Det bliver Anholt i uge 29. Det er efter sigende den fedeste uge på Anholt. Og vi skal ind, og vi skal se, er det bedre end Skagen uge 29. Vi skal drikke, vi skal køre på cykel, og vi skal hygge rigtig meget. Og så skal vi selvfølgelig også halve maraton. Halv maraton. Yes. Kom nu lidt. Kom nu lidt. Følg med for at se, om vi klarer det hele. Og hvilken udsigt vi har her. Så er vi simpelthen tilbage igen. Det er en ny dag, og vi er friske. Rigtig friske. I dag skal vi se Vi ses på færgen. Der har vi sgu pakken. Så er vi kommet på færgen. Så om 3 timers tid måske, så burde vi være på Anholt. Og der går det ned. Skilt før jeg blev født. Hold op på færgen, altså. Jo, de skilt før du blev født. Ja, du var i maven. Wow. Vi har nu fået øje på Anholt. Vi skal nok finde dig, Alfred. Vi finder dig. Så er mig og Sander altså kommet til Anholt. Og det er rigtig smukt. Indtil videre. Hvordan har vi det? Jeg har det godt. Det var en dejlig færgetur. Ja. Altså, det var godt vejr og fantastisk hot dog med god kok. Vi er her nu. Nu skal vi ned og sætte telt op. Ja. Jeg er lidt varmt. Ja, bagefter skal vi ned på stranden. Det skal vi. Man vil sætte teltet op. Ja, tak. Tættere på. Det er meget varmt. Men det er jo bare fordi, at teltet er varmt. Det er bare fordi du er varm. Altså. Jeg er varm. Det er mig, der opvarmer teltet. Nej. Nu har jeg simpelthen fået premium luftmadras fra min bror. Så vi skal lige teste den. Ui. Siger vi. Wow, altså sådan, det er jo ligesom en vandseng, men det er jo en luftseng. Prøv lige at lægge hovedet på. Kom nu lidt, altså fucking fedt. Det tror jeg bliver fint. Skide godt. Ja, vi skal bare ikke lukke den her helt til. Ej, vi Vi skal bare kun bruge myggenettet, for så dør vi simpelthen. Jeg er allerede ved at dø faktisk. Du skal her på stranden. I hvert fald, nu er vi sat op. Det er really good. Nej, det er ikke. Ja tak. Åh, det er smukt. Me and Sandy have arrived. Det er ved stranden nu. Ja. Vi kommer til at lave en rundvisning af hele øen jo. Og vi starter ved stranden. Vi skal stay tuned, fordi klokken 9 i aften, der er der VM semifinale. Der har vi Spanien og Frankrig mod hinanden. Yes. Det skal vi selvfølgelig se sammen med alle de gutter, der nu kommer. Ja. Og selvfølgelig. Mbappe for win. Altså, jeg var lige ved at bande, men vi er kids friendly på den her kanal. Så ja, nu skal vi sgu finde Alfred, og så skal vi hygge os. Så er vi altså kommet til Kongen af Anholts have. Ja. Velkommen til. Forklaring på stemmen. Stemmen, den har jeg tabt. Den fik jeg sgu ikke med hjem i går. Nej. Men vi kører på. Ja. Det gør. Nu skal vi lige spise og om lidt. Og så skal vi lige have lidt øl. Ja. Kun lige lidt øl. Kun lige en smule. Kun lige lidt øl. Kun lige en smule, fordi i morgen skal det nok gå ned. Så går det galt. Så går det galt. Yes. Nu skal vi i Brugsen, fordi vi skal købe en pre-workout
morgenmad til mig, som er Nutella og toastbrød. Ja. Og jeg har jo fun fact her. Jeg har spist Nutella 1 gang i mit liv. Ja. Holy shit. Ja, det er crazy. Fuck, mener du så, det er pre-workout? Det var jeg har set ham der til triathlon-eliten. Han spiser toastbrød og Nutella før det. Så det skal jeg prøve i morgen. Hvor det bliver et halvmarathon. Altså, det er jo vanvittigt. Ja. Det er vanvittigt. Ja. Så vi skal nok købe. Hej. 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 Prøv at se, altså. Det er der, du bor? Ja. Vi har lige sat det op her for en time siden. Vil du have en tur? Ja, det bliver meget godt. Nej, okay. Nu er jeg altså lige kommet ind, og nu er jeg ude at købe kabinen med toast og det hele, men vi kan lige træde indenfor, hvis det er. Ja, der er ret meget, det er ret rummeligt. Der er en monster meget plads derinde. Ja, altså. Det er et firmandtætsted. Vi skal bare lige rydde lidt op, og så kommer vi til at være så klar til at sove rigtig godt. Jeg har fået sådan en her skøn luftmadras. Sander, han har en selvoppustelig madras. Der er simpelthen magi i den. Jeg skal ud med stå og trykke på den i 5 minutter før, at der er kommet luft i den. Det skal jeg lige hilse at sige. Ja. Skal vi lige lave en 360 round til... 360, så tager du den. Ja. Så tager den lige på 0,5. Ja. God idé. God lyd. Og vi håber ikke, Og det her er mig. fordi at, der er sgu ikke noget loft. Det skal ikke regne, fordi... Ej, det må ikke regne. Det må ikke regne. Ej, I må have en præsending eller sådan Der noget. ligger en der. Den Ja. klassiske. Ja. Ej, vi tænker, det regner ikke. Shit, det regner ikke. Det regner ikke. Det gør Det det er- aldrig på Anhold. Anhold, det er jo Solskinsøen. Kongen, han har bestemt, at det ikke skal regne i uge 29. Så regner det ikke. Man. Yes, det var det. Du er beskudt lige nu. Du er beskudt genug. Du er beskudt genug. Ups, så er jeg tilbage. Og jeg er simpelthen i teltet, som man måske kan se. Vi så VM. Og datoen i dag, det er den dag, hvor Frankrig og Spanien spiller. Og som normalt, så det hold, jeg hæpper på, de taber. Og det gjorde de også den her gang, fordi Frankrig, de tabte sgu. Så det var pis. Men nu skal jeg i seng, fordi store planer i morgen, halvmarathon. Og så, når det ikke er færdigt, så tænker jeg, at så skal jeg på cykelløb jo. Og der er altså pisserodet. Her har vi min pre-workout til i morgen. Nutcreme. Wow. Ja, jeg kunne ikke finde Nutella. Det var vist udsolgt. Labubu. Og de andre, de tog skulle ned til havnen, ned på dørken. De tog i byen. Så lad os køre til center og se, hvad fanden han laver. En arstreger. Han skal gå ud ret, det bliver nødt til. Skal du til vlog? Ja. Anders skal have banan. Ja, fint det, fint. Helt det der nu, drenge. Jeg har noget at sige. Ja. Hvad gør man? Vi er på havnen, og klokken den er 8 minutter i 2. Og jeg sagde, at vi skal hjem, fordi at vi skal hjem og sove. Jeg skal tidligt op i morgen. Jeg skal ud og træne nogle børn i fodbold. Og sådan, han skal ud og drikke sig pisse stiv på en cykel. Jeppe, han ligger og sover, fordi han skal ud og løbe 21 kilometer i morgen. Ja. Jeppe har jo valgt at løbe halvmarathon i morgen. Han er på hans sommerark. Der er noget, der hedder winterark. Ark. Han tager sommerark, Ja. og han løber åbenbart halvmarathon i morgen, og jeg er ude at støtte ham. Vent og se, han kører en rigtig sommerark og klipper sig helt korthåret. Ja, vi tager bare trimmeren i morgen, ikke? Nej, fordi vi går hjem nu. Mig og Sander, vi er godt Vi er godt benukket, ikke? Jeg skal have den. Vi skal deres balance. Ja, men
den video skal ikke blive for lang, så nu slutter vi af, og så når vi vækker Jeppe, når vi kommer hjem, så snakker vi med jer igen. Så filmer vi lige igen, ikke? Tak. Ikke? 3. Jeg skal til at sove nu. Jeppe ligger og sover her. Han sidder. Jeppe er meget tid i morgen. Så jeg bruger selvfølgelig at støtte ham ind. Det bliver skide godt. Og så det næste par dage, der bliver det fuldt druk. Masser af blok. Og det bliver skide godt. Så kun den derfra. Så godt. Nu så er jeg stået op, og jeg hørte den 2 videoer af, at jeg sov. Så nu kan jeg lige se ham her. Jamen, så snorker han ikke. Men så er vi oppe, så er vi klar. Jeg filmer ikke på mig selv, fordi jeg er med at købe den center. Så har man spist. Men sover stadig. Så er det altså en ny morgen. Ny dag. Sander han er lidt træt. Jeg er også lidt købt måske, men jeg er også lige stået op. Men nu skal jeg til at forsøge et halvmarathon. Og jeg har ting her. Noget energi i nogle gels. Ikke energidrik. Sådan hydration drink. Så det burde være fint. Jeg prøver at filme lidt af løbeturen. Men ja, jeg prøver at køre den af de gode vibes. Og så kan jeg sgu nok godt klare det godt. Under 2 timer. Jeg skal også det. Så næsten på en kilometer. Første kilometer ud af 21. Og vi har smukt landskab. Nu filmer jeg på den forkerte vinkel, men hey. Jeg skal fokusere, ikke? Første kilometer. 5 minutter 51. Så kommer man fandme på offroad. Det havde jeg ikke regnet med, at jeg ville komme. Ellers så har jeg planlægning af rute. Jeg har virkelig valgt den sværeste rute. Men i det mindste er det en ny løbesko. Og jeg skal ændre ruten lige snart jeg kommer tilbage. Jeg har 3 stop, hvor jeg kan få energi. Så jeg driver mig selv, fordi at jeg ikke har lavet nogen rute. Det skal næsten have en counter på. Og så chat. Så er vi til så det. Men det er virkelig hårdt nu. Morgen. Det er virkelig hårdt lige nu. Jeg prøver lige at overleve nu. Der er mange bakker her i Anholt, på Anholt. Og jeg var nødt til at løbe en anden rute, fordi den første der, den dræbte mig. Så vi prøver at lave comeback nu. Status. Status her, jeg ved ikke hvor rød jeg er i hovedet. Høj puls. Men jeg tror, jeg prøver at holde den på gode vibes. Så jeg tror, jeg kan overleve det. Lige knap. Der er snart X-Station igen, for du kan få noget mere at drikke. Ja. Vi er snart på 2 ud af 3 runder. Kom nu lidt. Du er nødt til at slow down, Jeppe. Man må kun køre 40 her. Man må kun køre 40 her, du løber alt for hurtigt. Hvad så, chat? Det der, det var 21,1 km. Mit første halvmarathon. Så gør vi det på en Anholt.
Men ja, analyse. De første 7 kilometer, der har jeg simpelthen lavet en rute, der går ud i ørkenen. Hvor jeg så løber på sand halvdelen af tiden. Så der kuggede jeg mig selv. Men så løb jeg så ned til havnen bagefter. Lidt bedre. Kunne ikke have gjort det uden support fra Sander Møller Adamsen. Nej, det var mental. Så lidt med Poweraden. Ja, Poweraden. Og nogle gels. Ja. Ja, det bliver nok lang tid, inden jeg gør det igen. Jeg skal nok lige træne lidt mere op til det næste gang, men here we are. Let's fucking go! Vi er ved at spise. Fået morgenmad her 11:30 om morgenen. Ja, Formiddagen. recovery. Ja, nu. Der skal vi simpelthen til Jeppe, tror jeg ved ikke, du skal i bad. Jeg tror, at jeg skal i bad. Det tror jeg er en meget god idé. Ja. Rigtig koldt bad. Iskoldt. Ja. Bror. Iskoldt, bror. Derefter så planen, at vi skal tage hen og se. Først og fremmest skal vi lige forbi fodboldskolen. Vi se lidt fodbold. Ja. Have lidt øl. Så skal vi se det cykelløb, der er rundt på øen. Ja. Vi deltager ikke, fordi det kunne vi ikke nå. Jeg har jo faktisk startet for 11 minutter siden. Ja. Det startede 11:11. Vi kan stadigvæk nå at drikke en masse øl og Vi se skal det. uofficielt være med. Altså, Ja. det, så. Ja, vi kan bare cykle med rundt. Ja. Så det er i hvert fald planen indtil videre. Ja. Er det mere, der skal siges? Jeg skal i bad. Koldt bad. Så er jeg endelig kommet i mit gode skin igen. Ja. Jeg har været i bad. Og I får ikke lov at se mine fødder, men det står også helt til. Nu er vi nede og følge Adelfreds gang her i uge 29. Ja. Jeg træner en hel masse små lortebørn, men det er flot nok. Men det siger vi selvfølgelig. Nej. Skyndevej. Ja. Det ser klasse ud. Det er jo drømmen, hvis man er et barn. Drømmen, hvis man er et fodboldbarn. Ja. Og det er vi. Det er vi alle sammen jo. Ja. Vi skal spille turnering på fredag. Ja. Har vi fundet ud af, så det må jo blive spændende at se, om vi kommer helskindet igennem det. Det kan kun blive godt. Ja. Der er nogen, der glemmer, at de er på en fodboldbane. Ja. Men så må man bare lige skubbe lidt ekstra tilbage igen. Ja, det er præcis. Har du en joke til os, Alfred? En joke. Ja. Vi ser, om jeg kan huske en af dem. Det kan jeg sgu ikke lige nu. Har du en sætning? Noget vi virkelig burde vide? Godt efter sommer. Hvad der sker på Anholt, det bliver på Anholt. Prøv lige at tænke på den. Tænk lige over den. Tænk over den. Tænk over den. Ja. Tænk over den. Det er klasse. En udokumenteret dokumentation af Anholt-folket. Vi kan simpelthen se det her ritual, som de er gang i, hvor de cykler rundt i byen, eller på øen, og drikker. Ja. Endnu en dokumentation. Munken og nonnen. Munken og nonnen deroppe. De tager den gule førtrøje. Det er Pogacar. Det er Pogacar. Tager det Pogacar. Det der sker, det er, at nu er vi på vej op til Brugsen, fordi At alle dem, der kommer her om bagved, ja, alle dem, der kommer om bagved, de skal ind til Brugsen, så vi skal op og have nogle øl og noget æde, inden de kommer. Så cykler vi med rundt og hygger. Ja. Vi skulle lukke bare joinede. Det koster altså 100 kroner, men man kan jo godt cykle med. Vi har fået FOMO, så altså nu cykler vi med one of the boys, Noah. En af Alfreds venner. Jeg købte faktisk kun 2 øl, men nu er der lige en sød deltager, der kom med en øl til mig. Altså, wow, goat. Den er så også tom nu. Den er også tom nu. Den er også tom nu. Ja. Jeg er altså tørstig efter det der halvmarathon, det kan jeg fortælle. Ja, vi er nogle tørstige gutter. Så vi er jo ikke med. Vi er ikke officielt med. Vi er ikke officielt med. Vi er bare valgt at tage med.
Så vi har ikke rigtig udklædning på. Men hvis jeg undrer, han er den helt frække 80'er. Der er nogen, der har alt muligt. Men vi skal jo også have noget at sige, hvis de spørger, hvad udklædning vi går rundt. Jeg siger, i dag. Okay. Ja. Okay. Ja. Skal jeg bare tage Det er mig. shortsen af, lige snart de spørger? Nej. Gør det. Så underhakker. Ja. Ja, måske. Ja. Hvis det bliver helt galt, hvis det går helt galt, så må jeg nødt til at gøre det. Dengang jeg gik i skole, sagde min lærer tit til mig, det der med at bole. Vi er virkelig på tur. Jeg tror, jeg er den, der prøver at være lidt ædru, men Sander, han går lidt mere til den. Men jeg har ellers lige fået kajol, som jeg ikke kan lide. Jeg hader jo lakridsshots. Men det går fint. Og vi hygger os. Tag det på gotcha, mand. Og tag det op i førtrøjen. Jeg hedder Noah. Jeg er på Anholdt. Skål. Jeg hedder Oscar. Jeg er fandme også på Anholdt, og vi hygger os fandme meget. Ja tak, skål. Ja, tak. Og hvordan går løbet? Det går godt. Rigtig dejligt, godt vejr og god stemning. Vi har det godt. Ja, vi sgu. Det er perfekt. Og Sander, han er udklædt nu. Så det er jo perfekt, altså. Ja. Det er pissevarmt. Oh my god, hvad det er alt for en sødt sang. We back. Ja, folk de er gået lidt kolde, der var poolparty før. Det har vi også indsat et klip af. Jeg ved ikke, om man kan høre baggrundsstøjen, men folk er gået lidt kolde. Men ups. Ja, senere så skal vi se VM igen. Den her gang så England mod Argentina. Det hold jeg hæver på, de taber. Altid. Så jeg hæber ikke på nogen. Jeg er neutral i det. Vi hæber selvfølgelig på vinderen, Ja, enig. som I godt ved, hvem er. De tunge, mand. Okay, det er status. Det er status. Status er, at der er mad lige om lidt. Vi skal på dørken senere. Og vi skal fodbold. Dørken. Vidste godt fun fact, jeg har aldrig smagt hummer. Jeppe, prøv lige at mærke, hvor meget den vejer, den her. Og så mærk, at jeg havde den sådan her. Det er jo lige spændende. Hele vejen fra køkkenet. Ja, okay. Varmt. Wow. Prøv lige at lugte den gang. Det lugter af fisk. Ej, candy. Det er fisket. Der er mad. Ja. Hej. Mit navn er Jeppe Arvid Pedersen. Og ja. Opdatering. Vi har fået, Jeg tror, jeg kan have noget hjælp her. vi har fået god aftensmad. Og Ja, nu spiser jeg nachos. Jeg er sovspiller. Nora spiser nachos. Og Første gang, jeg smagte hummer. Og første gang, jeg smagte, tro det eller ej, aioli. Har du aldrig smagt aioli før? ja, mig og Alfred sad og kiggede på hinanden, som om han var helt skør. Hvad siger du så til første gang med Det aioli? smagte fucking godt. Jeg synes, det carried. Ja. Det var fucking godt. Ja. Så var jeg. Hvad så? Vi har lige været på lukket. Jeg er enig. Vi skal selvfølgelig i byen, vi skal på dørken. Vi skal ud og hygge. Lige nu er vi til, lad os kalde forfest. Vi sidder egentlig 4 gutter lige og ser fodbolden, og så nogle andre, der hygger lidt. Hører noget god musik. Drikker lidt øl og lidt andre sager. Og så skal vi derned, når der er kampen, den er færdig. Så skal vi fandme ned og hygge. B-roll ned fra, på vej ned til havnen og dørken. Dørken. A.k.a. der, hvor det går ned på Anholdt. Det er mig, Noah og Sander. Og så har vi Alfred nogle 100 meter ved os. Hvad så, mand? Hvad så? Altså, nu er jeg hype, fordi nu er vi kommet til den famøse Dørken. Ja, jeg har allerede fået en isbjørn, og så fik jeg et sambuca, altså W. Mikkel i kommentarfeltet. Ja. Jeg fik en sambuca. Jeg kan mærke det i kroppen. Min krop, den bliver varm nu. Ja, sambuca var fucking god. Og vi er rigtig varme. Vi Ja. fucking hype. Det er pisse hyggeligt.
Skal vi lige filme, hvordan det ser ud derinde? Så blev man lige tjekket for ID der. Ja, de skulle lige tjekke mig i det, og jeg er 18. Jeg er 18. Så der er den famøse Long Island Iced Tea i Grenaa ved Varbar. Rest in peace. Der var også en Long Island Iced Tea her. Og den har jeg lige... På dørken. Ja, den har jeg lige drukket så meget af. Og jeg kan godt føle det. Det ved jeg ikke, om I kan føle på mig. Det er vand og sådan noget. Det var en god blanding af juice og saftevand. Og så har vi lige mødt min storebror og selveste Liva Greisens storesøster, Frida Greisen. Liva G. storesøster. Det er bare lige shout-out. Kærlig hilsen Pulu til Simba-prisen. Til næste år så måske også. Næste år så er det også. Nu sidder vi på Alger. Vi venter på en hvid russer, fordi de er billigere her, end de er på dørken. Jeg sagde den. Jeg har Mads. De her to drenge, de er nogle dejlige herrer. Elimor. Du er en dejlig her. Anholt, det er en dejlig ø. Dejligt. Du er repræsentant. Du er maskot. Hvor er det? Ja. Godt dog. Så og mig og Sander kommer tilbage til noget, som man ikke kan se så godt. Jeg troede, du snorkede dig. Nå, men ja, jeg er virkelig træt, så vi skal bare sove. Og så i morgen, så er der strandhus, tror jeg. Så vi skal bare med ud og seng.